navn er Erik Veje Rasmussen. Jeg er 60 år gammel. Far til fire, uddannet jurist og folkeskolelærer. Har i de sidste mange år levet af at være professionel håndboldspiller og efterfølgende professionel håndboldtræner. Sådan en coachens filosofi, så er nok en vigtig basis for mig, det er, at spillerne kan være fuldstændig trygge ved, at de kun kan konkurrere med hinanden på præstationen. Det vil sige, at man kan ikke ved hjælp af ufine metoder tilkæmpe sig mere spilletid, og så falder et hold til ro, og så kan vi arbejde frem mod samme mål. Og det ideen kom ud af et behov. Der var et behov for at have mulighed for at træne det, som alle boldspillere de har i sig. Nemlig at man skal bevæge sig hurtigt hen et sted, man ikke er planlagt til. Så der kommer en reaktionsdel, og så skal der reageres hurtigt muligt. FITLIGHT bruger jeg faktisk det, som det er skabt til. Boldspillene har jo det i sig, at man tit og ofte skal bevæge sig hurtigt hen et sted, hvor man ikke er planlagt. Og det vil sige, at der er reaktionsdelen, der er helt den måde, hvor jeg placerer min krop. Så vi bruger den til hurtighedstræning, til at træne det, vi kalder delt opmærksomhed. Og så bruger den også som testapparat, fordi den giver nogle resultater ned til 100 sekunder.